pas ud! Jeg skal nok! Victor! Stop, I svin! Eller tag fødderne! Nu kommer Ole Lund Kirkegaards fantastiske fortælling. Det gigantiske, fantastiske og utrolige Cirkus Martini er kommet til byen. Gæt så, hvem der skal optræde. Så skal Pølse være en rigtig cirkushund. Hvad er han for en? Hvad mener du? Min storebror siger, at der er løver i byen, og at det er, at de spiser børn, som er der hedder Louis. Hvad? Og jeg hedder Louis. Nå, Stump, frø eller tæsk. Kom nu. Ved du hvad? Så spiser jeg din... Orla Frøsnapper. I Super 3D. Jeg er god til at få idéer. Har du set nogle løver? Ja, der er masser de alle vejen. Er det rigtigt? Jeg tror faktisk, det er en rigtig dårlig, uigennemtænkt og risikofyldt idé, det her. Han kan da umuligt kende os. Altså, lærer du aldrig, Victor. Vi har snakket om lige netop sådan noget her. Det er dumt. Damer og mænder, nu skal jeg vise jer det sindssygeste, farligste nummer i verden. Dødsboksen! Dødsboksen? Eller også skal du overnære dit løvebur med en bøf i næbet.